SGM har taget hele produktionen af lamper og lysudstyr hjem fra Fjernøsten. Dermed er produktionstiden blevet væsentligt kortere. Det er meget vigtigt, time to market-mæssigt, at vi har vores udvikling koblet sammen med vores produktion. Der er timer og dage imellem, at vi er færdige i udviklingsafdelingen, til vi leverer. For at produktionen kan foregå i Danmark, er virksomheden gået fra at være 15 ansatte i produktionen til i dag at have 80 producerende medarbejdere. Den kraftige ekspansion betyder, at det er nødvendigt at se på medarbejdernes kompetencer. De kompetencer, som vi havde brug for et år siden, de ændrer sig nu med, at når man nu lige pludselig er 400% flere medarbejdere per gruppe, end vi var for et år siden. Og derfor skal vi have funderet den sokkel, som de står på rent ledelsesmæssigt. For at få samarbejdet mellem de mange nye medarbejdere til at fungere, er det vigtigt, at dem, som leder arbejdet, har de rigtige kvalifikationer. Der er vi startet med vores ledergruppe, at få dem løftet. Og lige så stille vil vi så oven på den løft af deres ledelseskompetencer bygge nogle lignende på den. Op imod gruppeopgaven fra i går, der talte vi om, hvad god ledelse det var. Derfor er flere fra ledelsesgruppen nu startet på et ledelses- og lean-kursus, som afvikles på virksomheden. Det gøres i et samarbejde med Erhvervsskolen Aarhus Tech. Medarbejderne de er udvalgt ud fra deres faglige kompetencer og deres evne til at tage ansvar og vilje til at gå forrest. Og vi skal bibringe dem noget ledelseskompetencer. Der er andre ting, I har tænkt over? Da flere af kursisterne ikke har ledelseserfaring, er undervisningen startet med de helt basale ting. Vi giver teamlederen værktøjer til at arbejde med dem selv, til at arbejde med deres medarbejdere, til at finde ud af, hvor deres medarbejdere står henne, hvad der motiverer deres medarbejdere. Undervisning af medarbejderne foregår over flere uger og er en vekselvirkning imellem teori og praksis. Og det har sine fordele. Fra første modul og så til nu, der er 3 uger imellem, der er vi allerede begyndt at kommunikere meget bedre. Vi er begyndt at forstå hinandens meninger. Man skal vise interesse. Ægte interesse, vel at mærke. For at opbygge en fælles kultur på virksomheden, bruges der også andre værktøjer i undervisningen. I og med Lean, det er kulturbaseret, så er det sted, vi egentlig starter, hvor vi taler rigtig meget om personlig ledelse af medarbejdere, kultur, værdier, normer, holdninger. I alt er der tilrettelagt 5 undervisningsforløb. Derved kan medarbejderne afprøve de nye ledelsesværktøjer i deres daglige arbejde. Det giver os mange gode værktøjer til at arbejde, til at styrke gruppen, til at styrke. Vi har alle sammen fælles mål, men for at få styrt det i samme spor, at alle mænd kommer på rette bane, så er det jo vigtigt at kunne arbejde sammen. Og det her, det styrker helt klart vores samarbejdsevne. Nogle ting ligger ikke helt naturligt for mig eksempelvis. At medarbejderne får udbytte af kurset, kan mærkes på deres engagement og gå på mod. De er engageret og virkelig motiveret for at lære nyt. Det er fantastisk at være i en virksomhed, som man kan mærke er så dreven af innovation og idémod. Foruden gruppelederne deltager der også produktionsfolk på kurset. Og det er der en grund til. Vores teknisk personale, vores PTA-folk, de er med sammen med mellemlederne på det her kursus for at fremme det samarbejde, der skal køre for at minimere vores gennemgang og implementering af nye produkter. Da SGM stadig har travlt med at få de mange nye medarbejdere integreret i produktionen, er virksomheden rigtig glad for samarbejdet med Aarhus Tech. Med den kraftige ekspansion, vi er ude for, der har vi virkelig brug for at få klædt vores folk på. Og vi har ikke tid til at køre et forløb over flere år for at få dem klædt dem rigtigt på. Så er det her en unik chance for vores firma her, at sammen med Aarhus Tech at kunne lave det her kursusforløb, hvor vi forser uddannelsesforløbet og får klædt dem på halv tid. Det er vigtigt for SGM, at de med de nye tiltag får løftet produktionskapaciteten. Og selvom virksomheden er optimistisk, er der kun én måde, at de danske arbejdspladser kan sikres. Vi skal kunne lave nogle meget hurtige leveringer, og hvis vi ikke har en organisation, der er tilpasset til de kundeønsker, jamen så lykkes det ikke for os. Så kan vi lige så godt beholde det ude i Østen, hvor vi har kørt det hidtil.